Fuck, jeg er nervøs for at fortælle klassen om det. Du er den eneste, der ved det, Oscar. Det kommer til at gå helt fint. Du er stadig dig selv. Så tager vi ned på havn bag efter skolen. Hej med jer. Oscar, går du lige ind i klassen og sætter dig? Ja. Emil, vil du med op foran i klassen og fortælle det, eller skal jeg bare gøre det? Jeg vil gerne prøve. Godt, det skal nok gå. Velkommen tilbage fra sommerferien. Jeg håber, I alle sammen har haft en rigtig god ferie. Lige nu vil jeg gerne have, at I retter jeres opmærksomhed mod Camilla, for hun har noget rigtig vigtigt, hun gerne vil fortælle jer. Jeg har valgt at skifte kønsidentitet hen over sommerferien. Det er ikke noget pludseligt. Jeg vil bare gerne have, at I kalder mig Emil for nu af. Hun er fucking mærkelig. Jeg har i lang tid... ja. Det er okay, Camilla. Jeg mener, Emil. Emil er i gang med det, der hedder kønsidentitetsskift. Det er meget svært af dig at stå frem og modigt. I skal derfor stå sammen og bakke op. I skal bruge ordene han og ham om Emil. Har du mere, du gerne vil fortælle? Hey, Oscar. Vent lige. Du skal da ikke være sammen med transen. Vel, Oscar? Selvfølgelig skal jeg ikke det. Skal vi afsted? Hvad? Ja, ned til havnen. Nej, jeg kan desværre ikke alligevel. Tak for billedet, Oscar. Hun vil altid være en pige. Fuck, hun er jo hæslig. Hvor er det klart, at hun tror, hun kan være andet? Hun vil altid være en pige. Fucking freak. Du er en klam så, Camilla Olsen. Hun vil altid være en pige. Tak for billedet, Oscar. Hun vil altid være en pige. Tak for billedet, Oscar. Hun vil altid være en pige. Tak for billedet, Oscar. Hun vil altid være en pige. Tak for billedet, Oscar. Hun vil altid være en pige. The sheets are always the way. I don't want
Hvad fuck vil du mig? Jeg vil gerne sige undskyld. Jeg var en kæmpe idiot. Ja. Det var du virkelig. Jo, okay igen. Tag lidt den her hoodie på. En kjole. Altså, det er jo slet ikke dig. Det er det her, jeg vil. You make me feel safe in a world on fire. You make me feel like I can walk on water. You make me feel safe in a world on fire. You make me feel like I can walk on water. You make me believe I can only go. You.